Hvorfor er det, at sønderborgenserne skal stemme på dig og Venstre? Jamen, hvis de fortsat vil have en stærk stemme i Folketinget, som skaber resultater for Sønderborg, hvad end det er nye uddannelser til Alsjøen, om det er en dybel mølle på finansloven, eller det er en lang række af de andre helt konkrete resultater, som det er lykkedes at få gennemført. Arbejdspladser fra statslig hold, der er flyttet til Augustenborg Slot, som er med til at skabe vækst og beskæftigelse i vores område. Jamen, så skal man være med til at stemme på mig og på Venstre og på regeringen, så vi også kan fortsætte det arbejde, vi har sat gang i. En af de ting, som i hvert fald blandt andet ligger som nogle beslutninger, i hvert fald noget forarbejde i Folketinget, det er jo en bro mellem Fyn og Als. Hvordan har du det med det? Det er en meget stor tilhænger af. Og jeg vil sige, nu har jeg jo været valgt til Folketinget i en del år, og da jeg stillede op første gang tilbage i 2005, og jeg sagde, at jeg ønskede mig en bro mellem Fyn og Als, så vi kunne binde vores landsdele sammen, så var der faktisk nogen, der grinede af det. Og der må man jo sige, at vi heldigvis kommet meget, meget længere. Og nu har vi fået lavet en statslig screeningsrapport af projektet, der viser, at det er en samfundsøkonomisk god gevinst. Så nu skal vi jo have den videre i proces. Det med forundersøgelser, med VVM-redegørelser, og så også have den opbakning, der skal til for, at vi kan realisere forbindelsen mellem Fyn og Als. Et andet af de højst synlige vigtige emner her i valgkampen, det bliver jo hele klimadebatten og hvad kan man sige, alt det, der skal gøres for at sørge for, at vi har en klode også om nogle generationer. Sønderborg Kommune Project Zero går ind for, at vi skal være CO2-neutrale i 2029. Meget af det, der sker her i Sønderborg, er det også noget, du ligesom kan tage med hjem, siger jeg så tilbage til Folketinget, og vil slå på som en stemme på dig. Det er også en stemme for, at vi skal arbejde mere fokuseret med klimaet. Ja, det er det. Vi skal have en bæredygtig udvikling i Danmark. Og Danmark er helt i front i verden, når det handler om bæredygtighed og når det handler om gode klimaløsninger. Og vi skal både sørge for, at vi tager et ansvar i Danmark. Derfor har vi også lavet en bred energipolitisk aftale og også taget nogle initiativer, som netop betyder, at vi kommer til at blive uafhængige af olie og gas og fossile brændstoffer for vores biler over på el og en lang række andre initiativer. Det er nødvendigt, når man som jeg også har to små børn og har et ønske om at overdrage kloden til dem i en mindst lige så god stand, som vi selv har overtaget den, så er det også nødvendigt, at vi har klimadagsordenen højt på dagsordenen, både i Folketinget, internationalt, men også i Sønderborg, hvor Project Zero så spiller en rolle. Og nu er det jo sådan, at det er en lidt længere valgkamp, end vi normalt er vant til i hvert fald, og du er her på gågaden i Sønderborg nogle ganske få timer faktisk efter, at folketingsvalget er udskrevet. Så du skal jo i gang med at gøre kampagne og lave aktiviteter for dig selv. Hvad er det, der kommer til at ske her? Hvordan kan sønderborgenserne opleve dig og Venstre og de øvrige kandidater her i bybilledet? Jamen, vi kommer til at være aktive, både i Sønderborg, men rundt i hele det syd- og sønderjyske, for at tage debatten. Altså, det, at vi har en lang valgkamp, giver også mulighed for, at vi kan få en langt længere sådan demokratisk samtale omkring de ting, der betyder noget i vores samfund. Vores sundhedsvæsen, vores stærke uddannelsessystem, vores børneinstitutioner, vores ældrepleje. Og den debat glæder jeg mig til at tage, både på gader og stræder, på uddannelsesinstitutioner, men også ved at besøge både institutioner og virksomheder rundt i det sønderjyske.